Hej, mit navn er Ivan, og jeg er af Gymplay. Vi var i 2014 de første til at introducere Airtrax til hjemmetræning. Og siden den dag har vi drømt om at skabe den ultimative Airtrax-serie. Noget af det, vi har fokus på, det er, at den skal være praktisk og slidstærk, så du kan bruge den hver eneste dag. Det skal være én serie, så du har alt, hvad du skal bruge, og som er designet, så det passer sammen. Og så skal det selvfølgelig være til en pris, hvor alle kan være med. Derfor har vi også glædet os helt vildt til at vise jer vores nye Airtrax-serie, som er resultatet af lige præcis de tre ting. Den gode nyhed er, at ventetiden er over. De lander på vores lager her i oktober måned, så du kan allerede nu gå ind og forudbestille den Airtrax, der passer lige præcis til dig.